Jamen, vær nu sød. Lad os ikke sige noget, vi kommer til at fortryde. It's in the beat of my heart. Never be in part of the moment. Learning to be silent. As objects from bed, we dispersed all tension. So we avoid like the play. I'm becoming a mime. Jeg synes det er fedt. Jeg er helt vild med den del, hvor kong Arthur og Lancelot slår som Guinevere. Det er lige efter, at Morten dukker op og råber: jeg er kongen! Jeg er kongen! Yes, ja. Hvad? Fjollet uniform, så bliver det sgu svært at glemme dig. Du er altid på udkig efter en slåskamp, hva'? Bare jeg kunne finde en fyr, der ville kysse mig godnat, uden en tandstik i munden. Hvis bare jeg kunne finde en fyr. Finder mig ikke her, du gammel skrin. Og hvorfor skulle du også det? Du gør det jo så godt selv. Hold kæft, Rusty. For at gøre damerne med selv. Stop dit pæde! Jeg vil ikke opdage dig! Hvis jeg ikke kan finde ud af det, jeg har det bedre nu? Jeg er ikke sikker. Har du lyst til at kysse mig? Skal jeg følge af?